Altså, jeg synes, jeg har lært at arbejde med tekster på en anden måde. Det er meget forskelligt i forhold til, hvordan jeg har lært det i et engelsk skolesystem. Og så har jeg lært meget om dansk kultur og dansk historie og sådan noget. Jeg har lært, altså jeg er blevet bedre til at læse, fordi vi læser rigtig mange bøger her. Og så laver opgaver om den og stiler og sådan nogle ting. Og så har jeg også grammatik har jeg også hjulpet lidt her. Men selv jeg også har grammatik på dagens opgaverne har jeg også.